Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok. Join i min Discord-server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Klar? Jeg er klar. Hej og velkommen hertil. Og denne gang skal vi tilbage til Subnautica sammen med vores skønne Riyadh. Yes. Yes. Og uheldigvis så alt mit gemte spil i det her væk. Så de starter faktisk nærmest forfra igen. Mm. I går husk sidst fik jeg samlet sådan en båd-agtig, hvor jeg kan bygge en lille sådan en lille ubåd. Og det kommer vi ikke til i den her video. Nej, det var lidt ærgerligt. Ja. Så det er jo også selv over. Ja. Så vi må nå så meget vi kan. Ja. Og det er godt nok træt med alle de her glitchy pis. Ja, det er jeg skulle sige. Det kan jo være, at vi laver en del 1 og del 2. Mm. Ja. Og så må man bare få det bedste ud af det. Ja. Men vi skal bare nå at samle så meget som muligt, og ja. For vi skal jo bygge. Ja. Nej igen. Der døde du. Åh, du var heldig! Jeg var lige ved at tage tungen lige i munden der. Ja, det kan jeg godt forstå. Og ved du det bedste er, nu vi kommer til et sted, hvor vi faktisk får de der skrov til nye skibe. Ja. Jeg var lige ved at tro, det var game over der. Ja, jeg troede faktisk også lige ved at tage tungen til at dø. Ja. Og skal se, om vi kan... Det er godt nok på hængende hår, det der. Ja. Skank er altid godt. Ja. Altså brugbart. Vi undersøger lige nogle skrov og lidt af hver. Okay. Jeg kunne så godt nok døden i øjnene der. Kom ind se. Så vi ved, hvad kom til overfladen. Jeg tænker nu, at første gang det sker med en medvært. At du er så tæt på døden. Og igen. Ja. Der overlever du. Men det er jo ikke altid nemt, synes jeg ikke, fordi man skal nå så meget, og jeg skal købe sådan en sådan en tønde der. Ja. Og det er også. Og det er jeg ikke der. Vi kan nå at se, hvor vi skal egentlig hen. Hvis der er nogen... Oxygen. Igen nu. Ja. De er lige der, hvor jeg ikke... Hold op. Ja, det må jeg nok sige. Du har heilet på din side, ikke? Ja, det har jeg. Det er godt timet. Det er da godt nok. Det har sådan været dårlig timing. Ja, så mister jeg nogle af de ting, jeg har fundet. Ja. Så vi skal have noget...
jeg plejer normalt at være så heldig. Ikke altid. Ikke altid. Måske fordi det er jeg med. Ja, det kan være, det giver held. Måske giver held, ja. Jeg tænker, fuck, du er heldig. At du lige overlever det. Det er godt at være lykkebringende, Martin. Ja. Så det er jo godt nok. Ja, vi får lige. Sådan fedt og godt. Der skal være silikone. Og der skal være titanium. Hvordan laver vi titanium? Åh, det skal være skrot, skrotmetal. Ja. For at overleve i vand lidt længere. Jeg kan aldrig huske for det. De plejer at være sådan helt præcist. Nej. Det er ikke altid nemt at huske sådan noget der. Nej, men de plejer som regel at være tæt på den der rumskib. Ja, der ligger der skrov og lidt af hver. Ja, præcis, hvad jeg ved, ja. Den der irriterende rumbeskider der. Ja. Godt, du har med nogle af de der selvdestruerende fisk endnu. Ja. Terroristfisk, som jeg også blev enig om. Ja. Ja. Jeg tror, der er noget her. Som de ser sådan ud til. Vi kan bruge til... Ja, det er den søskuter. Faktisk skuter fra Navid og Ahmed. Nå, takker. Jeg ved ikke, om du ved det, men Navid han er faktisk flyttet. Ja. Han er ikke her i Kolding længere. Ja. Ved du, hvor han er flyttet hen? Nej. København. Hold da op. Ja. Det er hans familie, der har valgt det. Ja. Er det fordi, han har nogen familie deroppe, eller hvad? Nej, ja, det er fordi, hans søster skal læse videre. Men det er da godt for ham. Det er det i hvert fald. Så ny arbejde og ny kapitel og alt det der. Livet, lige præcis. Ja. Det er jo det, jeg er undeligt for ham nu. Fordi eftersom han ikke sidder og ser os med længere. Ja. Det er en stor del af hans liv, kan man sige. Ja. Men på den anden side, så starter et nyt kapitel i hans liv. Mm. Det er rigtigt. Altså, det er spændende. Der var der kommet til mig. Jeg siger det bare. Bare sige, København er altid en verden for sig selv. Det er det. Åh nej. Oxygen. Nå, dem der. Ja. De der snapper nogen der. Snapper, ja. De er også irriterende. Ja, vi skal heller ikke komme alt for tæt på, så dør man. Ja, fordi... Ja. De napper ikke. Det er godt, du er så ops på det der med ilt. Ja. Procenten kan jeg se der. Det er sådan et overlevelsesspil. Ja. Ja, det er det nemlig. Survival. Ja. I undervandsspil. Det er sådan et open world-agtigt spil. Bare på survival mode. Og det er faktisk også et rigtig underholdende og sjovt spil. Ja. Har du det selv? Jo, jeg har det. Hvis man kan lide den slags, så kan man det er det. Jo, jeg har det selv. Dog har jeg ikke spillet så meget. Jeg har prøvet sådan en sneak peek af det. Ja. Det er faktisk sjovt. Det må jeg sige dig. Jeg kan godt forstå, hvorfor du lever ind i det spil der. Jeg synes, det er så smukt, de har fået nået så meget. Ja, jeg synes også, grafikken er også smuk. Det må jeg give dig, det er det. Jeg kan godt forstå, at du er så fatteret af det spil. Det blev jeg også selv, der prøvede det første gang. Jeg tænkte, det må jeg prøve lidt mere, ligesom du havde. Jeg blev også draget af det, ligesom dig. Det blev jeg sidst. Men det er også... De har gjort det rigtig smukt, den måde, de har gjort det på. Det er grafisk, ja. Mm. Du og ligesom, No Man's Sky, det startede ud rigtig dårligt. Ja. Og nu er det pisse meget godt spil. Pisse godt spil, ja. Fordi de hele tiden opdaterer. Opdaterer det. Det gjorde det ikke før, det var det pisse dårligt. Ja. Der var No Man's Sky, som nogen galt på. Ja. Det er ikke engang løgn. Faktisk rigtigt. Men ja, de har også gjort, at... Det er sådan No Man's Sky. Ja. Spil, kan jeg tænke. Sådan noget siger det. Har du det der No Man's Land? Ja, det har jeg. Jeg har No Man's Sky der. Men ikke No Man's Land. No Man's Sky, det er det, jeg mener. Ja. Det er ikke lavet noget No Man's Land. No Man's Land. Nej, det kunne være sjovt, hvis de lavede det. Ja. Det har jeg brug for. Det kunne være sjovt at spille til No Man's Land. Hvor du må være alene, så udforsker du bare. Ja. Det der open world-agtige verden der. Det kunne det. Ja. Det kunne være, det bliver det næste projekt, den kommer til at lave. Så har jeg ikke spoilet for meget. Nej. Jeg synes rent grafisk, der er det faktisk pænere end det der Eurotruck Simulator. Ja. Det er en anden genre, du kan tydeligt se. Ja, det er det. Ja. Altså det er også godt det der Eurotruck Simulator, slet ikke det.
Men det er bare ikke på det samme niveau som det her. Nej, det er det ikke. Det er det. Det er på sin egen måde. Det er det. Titanium. Titanium. Ja, selvfølgelig ikke noget af. Men var det super fedt at være med? Ja, det er også fedt at have dig med. Ja, jeg har virkelig savnet det her. Det kan jeg godt forstå. Altså, det har virkelig været længe ventet, det her. Du kommer med til mange spil. Du kommer også med til den, der hedder Elite Dangerous. Det vil jeg gerne med at flyve med. Og du kommer med i den der video Beyond Frontier. Frontier, den vil jeg også gerne med på. Og det er også lidt åben verdensspil. Ja. Det glæder mig til fremtiden at være med til. Det er rigtigt, det er det faktisk. Det er så lavet i Tyskland, det der. Mm. Det der X. X der, ja. Som du lige teasede på. Continued degradation of the aurora. Ja, de snapper. Det kan man godt se. Mm. Jeg vil scanne den. Jeg vil scanne den. Nu skal jeg bare væk herfra. Indfødt livsform. Stalker. Ja. Der står stalker, det hedder de også. Ja, stalker. Stalker, det er sådan sjovt. Navn til fisk. Ja. Ja, de stalker også efter, for at sige, på måde, det er. Ja, det gør de. Faktisk, det er ikke forkert. Så er navnet de bedst på den måde. Men får du ellers sådan snakke med Daniel? Ikke så meget. Heller ikke. Han er en travl mand jo. Han er en meget travl mand. Ja, det er han. Godt nok. Det er faktisk meget sjældent, at høre noget fra ham. Det er det. Godt nok. Han er også, ja, brugen på det. Det gør det ikke lige frem lidt at komme i kontakt med ham. Og hans bror er også været at komme i kontakt med Sammy og dem. Er det også? Ja. Nå, Martin, sådan er det jo. Ja. Vi ser meget det der UFC, det der fight der. Ja. Det er godt lige at se, hvordan han bruger. Ja. Nu kan vi endelig komme videre i spillet. Fantastisk. Fordi han skal... Nu kan vi reparere tingene. Ja. Det er jo herligt. Kan vi ikke snart lave sådan et spil med Gundam, tænker jeg? Jo. Ja, der er nemlig et spil til Gundam. Gundam Versus. Ja. Jeg ved, du har det. Jeg har Gundam... Ja. Altså PS4. Ja, et eller andet Gundam, hvor man er model og bygger og sådan ting. Ja. Den er i hvert fald inde på PlayStation Hits, ved jeg. Ja. Den er godt, når du snakker om. Tror nok, du har den. Den må, den må du have, tænker jeg. Ja. Men jeg ved, du er en kæmpe stor Gundam fan. Ja, det kan jeg godt lide. Det er også godt. Det er også godt. Det er spændende, det du har lavet på YouTube med omkring det der Gundam. Ja. Det må jeg give dig. Jeg kan godt lide at samle det og bygge det og... Ja, så... Det gør jeg. Jeg laver en video, hvor jeg spiller det til PlayStation og... Ja. Jeg kan godt lide at vise og formidle din viden omkring det til. Ja. Det kan jeg faktisk godt lide i din video, for at se ud. Ja, tak skal du have. Det er godt med noget formidlende stof, er til. Ja. Stof til eftertak, det kan man altid bruge på YouTube. Det ved jeg. Det er også selv stor fan af. Ja. Det er også vigtigt, at man udnytter nogle gode potentielle og ting og sager. Ja. Det er godt, man udnytter sin egen spidskompetence. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Du kan se på Vire og Nikolajs video. Ja. Vi udnytter så egen spidskompetence inden for det der vores viden omkring det. Ja. Synes du ikke, det var rigtig godt? Rigtig godt, det må jeg sige. Der var ikke ret meget dårligt ved det, synes jeg. Nej, det synes jeg ikke. Faktisk ikke. Man kan nærmest ikke høre det læse op for manuskript. Nej. Men det er godt lavet, det er det. Ja, det må jeg også sige. Jeg synes, det bedste i videoen, synes bare mig personligt, synes jeg, at de der memes, vi putter ind undervejs. Ja. De er meget grinagtige. Ja, det er det. De er hyldende morsomme nogle af dem. Det der med Anders Schwarzenegger, man lægger på det tomme om. Det der med undercover. Ja. Altså, der var en anden med LeBron James, hvor du har set den til at starte med. Jo, hvor græder han her. Ej. Det er ikke noget, Nicolai har fundet på nettet. Det er ikke noget, jeg har stået bag. Ej. Ja, ja. Det ved vi godt, det er Nicolai. Det er noget, han har tjuvstålet på et eller andet hjemmeside. Ej, godt. Ja, det er det. Er han for en? Ja. Han har været inde og støvet sig lidt på Reddit. Ja, det tænker jeg, han samler lidt sammen på forskellige steder. Ja. Det er ikke noget, han gider selv at arbejde. Nej, det gider han ikke selv. Han gider ikke selv at spille sin tid på det. Han synes, det er spildt arbejde, hvis han selv gør det. Så han er meget doven i det, kan man sige. Der er nogle af de der ting, han selv har fundet. Det er dog ikke alt. Jeg synes faktisk, det var en fornænder godt lavet.
Er der nogen af de der spil, som du lidt blev over på? Nej. Rigtigt, men det var meget det samme. Ja. Bare forhold til, hvor mange af de spil, havde vi i forvejen. Ja, flest af dem. Så med undercover. Undercover. Det er ikke undercover. Den er børnevenlig. Ja, den har jeg, den har jeg. Eller jeg har haft, hedder det faktisk. Jeg har givet den videre til Isbjørn. Ah, okay. Kan du godt lide den? Jeg elsker den. Den er meget børnevenlig i det. Ja, det er den. Hvad med de der Saints Row spil? Ja, dem har jeg ikke prøvet endnu. Det synes jeg, du skulle prøve. Det er GTA på slivet, videre, som jeg taler i videoen. Det er det virkelig. Nej, ja. 2'eren og 4'eren, ja. Ja. 3'eren har jeg prøvet sådan en demo, det sagde mig godt nok ikke noget. Og 1'eren, den er helt gammel, den der. Den kan du ikke spille nogen steder. Nej. Hvad mindre du har en PlayStation 2 eller noget. Ja. Så kan du godt. Hvor en klassiker skal du tænke på. Ja, det er det. Men Sleeping Dogs, det tror jeg, du har. Det har jeg også. Faktisk vanvittigt godt kinesisk spil. Ja, det er det. Det minder meget sådan noget... Der var et spil engang med Jet Li eller sådan noget, dengang til PlayStation 2. Det minder det meget om sådan noget. Ja, det gør så. Der er noget Yakuza over det. Ja, også det. Yakuza-spillene. Ja. Nå ja, forresten. Nu er der til en ny Yakuza, der kommer ud. Ja. Her til efteråret. 7'eren, eller hvad er det? Det er efter det der Judgment, ved jeg. Ja, det er rigtigt. Den har du også, ved jeg. Det har jeg. Så skal du have den der nye, det tror jeg, du skal have. Ja, jeg skal så. Ja. Jeg glæder mig helt vildt. Jeg har også de andre Yakuza-spil. Nå, jeg viste dem faktisk også, da jeg købte en GameCube. Ja, det skal også. Ja. Så jeg har dem. Så skal du se, hvad jeg har købt. Så se, hvad jeg købte, ja. Det var egentlig godt. Remaster. Ja. Jeg ved, jeg vidste godt, du havde det i forvejen, men jeg synes bare, at jeg kunne ikke lade være. Nej. De er fede. Det er de. Jeg synes, de gør både grafikmæssigt og... Altså ikke så meget grafikmæssigt, men historiemæssigt. Der er de virkelig fede. Hvilken af dine yndlings Yakuza-spil? Jeg vil sige, at min favorit er nok 1'eren og 2'eren, altså Kiwami. Kiwami, ja. Og en Zero, den er også okay. Ja, det er ikke den bedste igen. Jeg har aldrig prøvet 3'eren, 4'eren og 5'eren og 6'eren. Nej, dem har du også. Ja. Hvad så med den der Like a Dragon? Den sådan, nye, det er den nye. Den nye, ja. Den har jeg ikke prøvet endnu. Men den har du også. Ja, det er sådan, det er sådan noget tørre, turn-based. Turn-based noget. De ændrede på jo. Ja, det er mere trend-based til det. Ja. Ja, det er meget. Hvor den nye, der er det ikke trend-based, i hvert fald efter Judgment. Det er mere sådan en historie. Ja. I den moderne tid. Moderne tid, ja. Altså i nutiden, ja. Hvor det foregår. Ja, der foregår det bare i fortiden. Ja. Uden at følge. Se. Og vi skal til Titanium. Kan vi allerede lave den? Ja, men det var det godt. Det gik da hurtigt. Det gik da nyende hurtigt. Det tror jeg faktisk. Vi mangler bare titanium bar. Ja. Ja, vi mangler bare titanium. Ja, det gør vi da. Eller mere skrot, og så kan vi lave den, og så er vi faktisk noget, der får faktisk næsten jeg noget til. Nej. Jeg havde sådan også en søskuter, man kan køre lidt hurtigt ja. På. Ja, det så jeg godt. Vist. Nej. Det er sådan små, korte her. Mhm. Men nu kan jeg heldigvis være her ret længe. Mm-hmm. For jeg købte sådan en ilddunk. Ja. Man kan i hvert fald høre, når de kommer. Ja, det kan man godt. Siger de så. Ja. Så skal man komme ind. Hvad er den der rumlen, der er? Ja. 30 seconds. 30 sekunder sind tilbage. Oh, shit! Ja, det er mere skønsomt. Ja. Det når jeg. Jeg skal bare finde noget skrot, så sådan hjemme. Hey, der er noget her. Ja. Hvor godt de kan bruge det. Det er noget... Så vi kan se, hvad en søskuter, det er også godt. Ja, det er det. Så! Så er jeg også den til at... Og... Jeg tænker, skal du lave en video om den der, din nye... ...greenscreen? Ja, det skal jeg, en åbning af det. Skal du det? Ja. Og prøv at se, hvordan den fungerer. Jeg kunne næsten forestille mig, du vil sige. Efter du har bestilt den. Ja. Du vil lave den. Men jeg har ikke købt det der stativ eller det tænker jeg, det har jeg ikke behov for. Nej. Så greenscreen er fint nok, og så er det det.
Den fylder ekstra. Ja. Hvad så du nogle stativ til for? De der, hvad hedder det der, de der med lys og sådan ting. Ja, men nu er de til en igen, eller? Det er ikke helt billigt, kan jeg høre. Det er sådan noget, jeg kan købe senere, ja. Jeg behøver heller ikke bruge penge på nu. Tænker jeg. Oh shit. Okay, det skal jeg ikke. Hvor skal så ind det der grinskud? Det skal omkring ryggen på mig, og så, ja, og så kan det ændre baggrunden. Ja, selvfølgelig. Og jeg tænker, ja, det bliver jo fedt, så ser man ikke med alle de der figurer, jeg har. Der er i baggrunden i, ja. Det der. I alle de der film og figurer, du har. Ja, det kan godt ses der her lidt. Det kan. Det bliver fedt at se. Ja. Så får den der med 2020. Jeg håber også, du laver en test, du har lavet overpakket af. Det kan jeg sikkert. Ja. Der kommer du sikkert nok til. Ja, ligesom vi gjorde med videokamera, ja. Og... Ja, det der, og stativet og sådan noget. Ja. Det var også godt. Ja. Og du laver også video af dem der. Ja. Men lydkvaliteten er jo... Den er meget bedre end den der, jeg har deroppe. Ja, det er den. Så jeg siger her, at man anbefaler, at man køber en sådan en mikrofon for sig selv, fordi kamera og video på samme sted, det kan man ikke finde ud af. Nej. Det kan godt høres, men det bliver bare ikke så godt. Nej. Det er det. Ja, det har faktisk noget. Du bruger ikke så meget andet tv, kan jeg se. Kan det være? Det bruger jeg til, når jeg sidder og ser fjernsyn samtidig med, mens jeg spiller eller et eller andet. Ja. Så jeg har to ting kørende. Det her, når jeg ikke laver videoer og sådan noget. Jeg bare sidder og spiller computer. Sådan har jeg også noget en serie af film kørende. Ja, ja. Så gider du i hvert fald ikke. Nej. Gider du aldrig faktisk. Er det ikke skærm, du har dernede? Nej, det er... hvad hedder det der? LP. LP, ja. Nå, det har du også. Ja, jeg har sådan en stor med bånd og nylonplade og alt. Og det er højtalerne til den. Og, ja, ja. Men jeg kan æde med dem for mange penge, hvis jeg sælger det. Ja. Så... Det skal jeg lige tænke over. Hvad ligger det til, hvis du skulle sælge det? For jeg spurgte en, så tror jeg kan gøre mig op på 32.000. Det er fedt. Det kan du godt. Altså, det ham jeg kender, han kan fikse det, så det kommer på den pris. Ja, men det er ikke fikset, kan jeg høre. Nej, jeg ved ikke, hvad for nogle ledninger, der mangler og sådan ting. Der mangler et eller andet, eller... Ja. Jeg tænker, du er der næsten vildt til at sælge det, eller hvad? Ja. Så den pris, der går ikke på... Så nåede vi faktisk der, vi nåede sidst. Ja. Yeah. Og jeg tænkte, det er der, vi skal lave søhesten, men jeg har ikke de der ting, der skal laves, før vi kan gøre det. Ja, ja. Så vi har faktisk lige noget der til, hvor jeg synes, at den lyser. Hvad sker der? This is Lifepod 3, uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. 3 out. Jeg får snakke med Emma. Nej, heller ikke mig. Jeg har snakket faktisk med hende i... Hvor var det? Det var i... Jeg tror, det var Borg eller Borgård. Der har hun har... job hos Optoskak. Optoskak, ja. Og i Brandopdam-hallerne. Ja. Har hun fået det? Nej, det ved jeg ikke. Hun har i hvert fald lavet ansøgning om det. Ja, det har hun. Ja. Men der kan hun godt tænke sig at arbejde. Ja. Hun er ikke arbejde lige nu, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Eller det kan godt være, hun har et arbejde, ja. Men hun gider nok ikke at arbejde der, hvor hun er nu. Hvad er det, hun er nu? Det skal jeg lige huske. Ja. Ikke helt præcis, hvor hun arbejder lige nu. Nej. Jeg tror, hun har et arbejde i Kolding. Jeg tror bare forestille mig, hun har. Og så får hun arbejde mellem Kolding og Fredericia. Ja. Det er sgu fint. Ja. Det er jo Brøndrup Dam. Ja, ja. Tror jeg det. Nej, ikke Brøndrup Dam. Nej, det er Brøndrup Dam, det er noget andet. Brøndrup Hallerne. Hvad siger det? Hvad tror jeg vil sige nu? Hvad tror du? Hvorfor står den bare der? Ja. Ikke? Fuck! Glitch i pis! Glitch i pis, ja. Så var det bare den glitchede. Ja. Hvad fanden er det for noget glitchy pis?
Ej, hallo. Han flyver, han har frosset i luften, mens der har været en eksplosion. Oh my god. Glitchy piece. Jeg gik ind i væggen, men jeg endte bare for. Men det går med vilje bare, vi skal have. Ja. Det kunne jeg godt se. Ja. Jeg glemmer. Det når jeg sendte, ikke det der.